Svare på spørgsmålet, hvem er hurtigst? Det har jeg gjort i Mabel. Vi kan bare starte med at se på mit eget datasæt, som jeg har sat ind. Under mit datasæt har jeg brugt kommandoen antal ops, som viser, hvor mange observationer jeg har, som er 46. Og så har jeg en anden kommando, som er minimum data, og det viser det mindste observation, der er i mit datasæt, og det modsatte, maximum data, som viser det højeste observation i mit datasæt. Hvis vi kigger under her, så har jeg brugt kommandoen frekvenstabel, som viser alle mine observationer, og hyppighed, som egentlig bare viser, hvor mange gange den ene observation forekommer, så viser den frekvens i procent og kumuleret frekvens i procent. I step 1, så har jeg lavet et pindediagram, som blandt andet viser medianen, som er den midterste værdi, hvis man kigger på mine observationer i den her række her. Den viser også middelværdien, som man også kan kalde for gennemsnittet, og det man finder middelværdien, det er egentlig bare, at man plusser alle mine målinger sammen og dividerer med antal af målinger, som var 46. Under her, så er det til sidst spredningen, man kan se, og det viser egentlig bare, hvor spredt mine observationer er. Herunder har jeg grupperet mine data, som gør, at vi kan se mine data i nogle intervaller. Jeg har så valgt at vise 20 intervaller. Det var ikke helt meningen. Jeg kan lige ændre det til 10 efter. Men du kan se, at hvis jeg for eksempel bruger 20 intervaller, så viser den mit grupperede data i mange intervaller. Jeg kan selvfølgelig også ændre det til 10 intervaller, som egentlig vil give lidt mere mening i forhold til mit datasæt, da jeg ikke har behov for så mange intervaller. Så vil mit histogram se sådan her ud. Under step 2, så har jeg også grupperet mit data, men bare ud fra mit minimum og maksimum data, så det gør det lidt relevant for mit eget datasæt. Hvis vi går ned til boxplot, så kan du se alle i min gruppes data, og jeg valgte at kalde mit datasæt for A, B, C, D data. En af de måder, man kunne finde den person, der har den hurtigste reaktionstid, er ved at kigge på minimum og maksimum med hver en persons data, og derefter finde variationsbredden, som er forskellen mellem datasættets minimum og maksimum. Ud fra min gruppes datasæt er variationsbredden, kan jeg konkludere, at Emma har den hurtigste reaktionstid ved hjælp af den her metode. En anden metode er at kigge ud fra nogle boxplots, som jeg har lavet med alles data. Først har jeg lavet en boxplot med alle vores individuelle data, og så derefter har jeg sat alle vores boxplot ind i en stor boxplot her. Men du kan se, at der er et af vores datasæt, eller et af vores boxplot, der udlægger det lidt, og det er altså Sakuras. Så jeg har bare valgt at tage hendes boxplot ud, så jeg nemmere kan finde ud af, hvem der har den hurtigste tid. Og det er egentlig mig, eller D-data, da min højeste, eller maksimum, observation ligger under 500, imens alle andres ligger enten lidt under 2000 eller over 500. Så på den måde kan jeg svare på det spørgsmålet, hvem er hurtigst på to måder. Den første metode ved hjælp af variationsbredden, og den anden metode ved hjælp af boxplot. Vi ses.